Og velkommen til Unisports Web TV, hvor vi i dag skal se på noget lidt andet, end vi plejer. Det er stadig essentielt fodtøj for en fodboldspiller, men i stedet for at være vigtig på fodboldbanen, så er det mere vigtigt uden for banen, så man kan komme i rigtig god form og løbe fra alle sine modstandere. Vi skal nemlig i dag se på løbesko. Til at hjælpe mig med det, der har jeg fået besøg af Jeppe fra Nike, som er produktspecialist deroppe og blandt andet rigtig, rigtig god til løbesko. Jeppe, du skal hjælpe mig lidt med at fortælle mig og brugerne omkring de løbesko, vi har i vores sortiment. Jeg glæder mig først og fremmest til at høre, hvad du har at sige, men først og fremmest også tak, fordi du ville komme. Tak, fordi jeg måtte komme. Skal vi ikke komme i gang med at høre om skoene? Jo. Unisport har 5 modeller i sortimentet. Ja. Den første model er faktisk ikke en løbesko. Okay. Det er en træningssko. Ja. Det vil sige, at det er mere en allround sko. Okay. Den kan bruges både til at løbe i, den kan bruges til at, hvis du skal kaste et jern. Ja. Crossfit. Det er med andre ord en allround sko. Okay. Den her sko, der er her, den er Nike Free inspireret. Ja. Det kan man se på den måde, som der ligger meget dybe flexriller i skoen. Det er med til at tilføre masser af fleksibilitet. Ja. Når man bruger en Nike Free sko, så tvinger man musklerne i fødderne til at arbejde ekstra meget. Og det vil sige, at med sådan en sko, så er man med til at træne sine fødder, muskler, ligamenter i både fødder og underben. Ja. Det kan være med til at gøre dig stærkere, og det kan være med til at eliminere skader. Så der er mange fordele i at bruge en Nike Free sko. Hvad er det, der gør den her sko så speciel, og gør den til en blanding af en løbesko og en træningssko, som du siger, en allround sko? Hvis vi kigger på ydersålen, så flexrillerne, de ligger sådan, så man både kan foretage sidelandsbevægelser, ja, altså den her vej her, men man kan også foretage langsgående bevægelser, som man for eksempel gør i en løbesko. Ja. Den her har fået en forstærket overdel. Vi bruger en speciel teknologi, vi kalder Hyperfuse, hvor man smelter nogle overdelsmaterialer ud i et, så den er fuldstændig sømløs i hele overdelen. Okay. Nu kan jeg se, den her sko, det er så en specialsko, som er bygget med en venlig hilsen fra Cristiano Ronaldo. Det må man sige, ja. Han er en dygtig fodboldspiller. Det må vi give ham. Men han har altså fået den her sko, som jeg forstår, det kan både bruge til at træne i, når man for eksempel er i fitnesscenteret, eller til at løbe i, hvis det er det, man vil. Præcis. Man kan også bare bruge den i skolegården. Okay, det er jo også perfekt. Det er det nemlig. Jeppe, nu talte du jo om den her Nike Free-inspirerede sol, der sidder på Free Trainer, ja, CR7 Edition her. Men hvad er egentlig konceptet med det her Nike Free? Hele tankegangen bag Nike Free er at prøve at bygge en sko, som man kan lave barefodstræning, ja, men lave det på nogle andre underlag end for eksempel på en græsmark. Ja. Og fidusen med Nike Free, det er, og forfodstræning, det er, at man i stedet for, at man har et hælisæt, ja, så lander man enten på midtfoden eller på forfoden. Ja. Det vi så gør med Nike Free, det er, at vi lægger nogle ekstra dybe flexriller i, ja, som så tilbyder, at man får ekstra stort flex bygget ind i skoen. Ja. Og jo mere fleksibilitet der er i skoen, des bedre tilpasser den sig foden. Ja. Og det vil sige, at man kommer ned og bliver mere og mere ekstrem i sin barefodstræning. Okay, så det er simpelthen ligesom at løbe på bare tæer mere eller mindre. Ja. Men man kan bare gøre det på asfalt og på græs og grus og jeg ved ikke hvad. Det kan man. Man kan løbe, ja, lige præcis overalt. Og det træner simpelthen musklerne på en helt anden måde, end det gør at løbe i mere stabile sko, har jeg ret? Ja. Fidusen er, at man træner muskler og ligamenter, ja, på en anden måde, når man går over og laver barefodstræning eller forfodstræning. Ja. Og der er Nike Free det perfekte værktøj at bruge. Okay. Så hvis man vil det, så er det her i hvert fald et rigtig godt alternativ, har jeg ret? Ja, helt klart.
Den anden sko, vi skal kigge på, det er jo den her bad boy, der står foran os. Det er en Lunar Swift, som er en decideret løbesko. Har jeg ret? Det er korrekt. Nu er vi røget rigtig ind i løbesiloen. Ja. Det, der er unikt med Lunar Swiften, det er, at når vi kigger hernede, så står der, at det er en Lunalon-sko. Ja. For at forklare lidt dybere om, hvad Lunalon er, så bliver jeg nødt til lige at rive en anden model frem. Ja. Det er den her fætter her. Lunalon er jo et materiale, som Nike har eksklusivt. Ja, okay. Det her materiale, der ligger her, det er skoens stødabsorbering. Altså det gule. Det gule. Ja. Så mængden af stødabsorbering i sådan en sko er kolossal i forhold til en traditionel løbesko. Det er betragteligt, kan man godt sige, ja, i hvert fald. Det, der så også er unikt, det er, hvis vi kigger på indersiden af sådan en sko, ja, så står der Dynamic Support. Og Dynamic Support, der har jeg faktisk taget en anden sko med også. Ja. Fordi jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om, hvad Dynamic Support er. Der sker nemlig det, at vi tilfører mere stødabsorbering på ydersiden, end vi gør på indersiden. Okay. Og fordelen ved at gøre det, det er, at når vi kigger på en løber, ja, kan vi godt tage den her igen, så har man et helisæt, og det vil så sige, fordi den er blødere på ydersiden, så synker man lidt dybere i, ja, og den vej rundt kan vi så tilføre skoen en lille bitte smule stabilitet. Okay. En anden væsentlig ting for en løbesko, det er den måde, man lægger flexrillerne ind i ydersålen. Fordi flexrillerne i den her retning her er jo med til at sikre, at vi har en fin fodafvikling. Ja. Så et godt råd til, hvem skal man være, hvis man skal ud og købe den her? Hvad skal man lede efter, hvor den her vil være en perfekt sko? Den her løbesko her er til alle, som vil ud og løbe en tur. Ja. Jamen faktisk op til et maratonløb. Okay. Så, går du i et fitnesscenter og vil have en sko, hvor du måske varmer op på løbebåndet og går rundt og kaster lidt jern, eller hvad, ja, du ellers laver i, så er det her også en perfekt sko. Okay, så den kan også bruges til lidt af hvert? Ja, det kan den. Okay. Helt klart. Men det er en løbesko, det skal vi lige huske. Okay. Jeppe, inden vi nu går videre til den næste sko, så nævnte du inden programmet her, at du meget gerne ville dele lidt om løbestil og fodplacering med os. Og det skulle være ret vigtigt for en løber, sagde du. Det er det. Jeg har taget tre fødder med, ja, der er her. Den første fod, det er en fod, som er en helt almindelig fod. Man, ja, har svangbuen, der ligger hernede. Faktisk så består foden af tre svangbuer. Okay. Vi har en svangbue på ydersiden og på indersiden og herinde under forfoden. Ja, men det folk taler mest om, det er jo den her på indersiden, er det ikke? Det er den på indersiden, det er korrekt. Du har læst lektien. Det er flot. Man siger, hvis man har 100 mennesker, ja, så er 30% cirka. Okay, ikke mere? De har en helt neutral fodstilling. Ja. Og skal i princippet ikke have noget stabilitet. Nej. Den næste fod, jeg har taget med, det er en fod, hvor der, kan du se, ikke er nogen svangbue overhovedet. Den er helt plan. Den er relativt plan, ja. Eller platfodet. Ja. Præcis, der er platfodet. Det vil sige, at når vi kommer ud fra bruseren, så er man ikke i tvivl om, hvor har man sætter de fodspor. Nej, det er rigtigt. Præcis. Typisk så vil en platfod skulle bruge noget stabilitet. Ja. Den sidste type løber, der findes, det er en løber, som har meget ekstreme svangbuer. Nu det her, det er jo selvfølgelig overdrivelse frem af forståelsen. Naturligvis. Men det her, det er jo et menneske med en utrolig høj svangbue. Ja. Og her er der ikke så meget stødabsorbering bygget ind i kroppen. Så en type løber som ham her, han skal have masser af stødabsorbering. Mm. Nu nævnte du også noget om fodstilling. Ja. Hvad vil det sige, når man snakker løberegi? Jamen fodstillingen, det kan også være med til at definere, hvad det er for en type sko, du skal have. Og det kunne faktisk være meget sjovt at lave et eksempel med dig. Jamen skal vi gøre det? Så hvis du lige vil rulle dine fødder op, eller dit bukserben op, ja, smide skoene og stille dig herop, ja, og kigge ind på Unisport. På bordet en gang. Præcis. Hvad skal jeg gøre for at teste min fodstilling? Det vi gør først og fremmest, det er, at vi smøger lige dit bukseben op. Ja. Så vi faktisk, så skulle du have varetager, men det er okay. Det går nok. Vi gør lige sådan. Det har du ikke lyst til. Nej, det har jeg ikke lyst til. Så vil jeg bede dig om at stå med parallel fodstilling. Ja. Cirka sådan der.
holde hælene i gulvet, og så vil jeg bede dig om at gå ned i knæ, stille og roligt. Det man så kan se, det er, at du stille og roligt bevæger dig en lille bitte smule indad. Ja. Afstanden her imellem, den ændrer sig. Hvis jeg nu gør sådan her, så prøv at rejse dig op igen. Så vil du se, hvordan afstanden mellem mine fingre, prøv at gå ned igen, hvordan den reduceres. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Det vil sige, at jeg vil nok sige, at du skal måske have en lille bitte smule stabilitet. Okay. Tilført når, med dine løbesko. Og det, jeg laver der, hvad kaldes det med mine fødder, når jeg går, bukker lidt indad? Det, man siger, at du har en overpronation. Okay. Altså, hvis vi starter lidt med de der begreber, der findes. Pronation er kroppens egen stødabsorbering. Okay. Så det er simpelthen, når man bøjer indad? Nej, ja, du har et hælisæt og en rotation i fodledet. Ja. Og den rotation i fodledet, det er kroppens egen stødabsorbering. Okay. Den vil vi ikke pille for meget ved. Vi vil kun pille ved den i det øjeblik, at du har en overpronation. Ja. Altså, at du ruller for langt ind. Det havde du en lille tendens til her. Ja. Så det skal simpelthen stoppes? Det skal simpelthen stoppes. Og det kan man så, hvis jeg forstår det ret, få i solen på nogle af jeres løbesko, hvor I ligesom går ind og siger stop. Ja, præcis. Vi arbejder med det på to måder. Den ene måde, det var, som jeg nævnte før, med Dynamic Support. Ja. Den anden løsning, den kommer jeg så til om lidt, men jeg forklarer lige hurtigt, det er, hvor vi placerer en kile på indersiden af foden. Men jeg kommer lige tilbage til den. Lad os gøre det. Ja. Det her var del 1 af Unisports Guide til løbesko. I del 2 gennemgår Jeppe og jeg Luna Glide, Luna Eclipse og Structure Triax. Så kig forbi og få set det afsnit også, hvis du har interesse i de løbesko. Det var alt for mig for nu. Hej så længe.